Hej alle sammen. Og i dag så hej alle sammen. I må beklage, at jeg ikke har, jeg ikke har lavet en YouTube-video i lang tid, men nu er der en. Men så spiller jeg med min ven Bertil. Så det er da ret fedt. Så spiller jeg lidt med ham. Og Cultist King er det, tror jeg. Eller, undskyld, nu vi skal spille 99 Nights in the Forest. Det er nok første gang på kanalen, vi gør det. Så er vi ved dag 3, vi gør det progress. Otherworld Pelt. Og hvis I ikke ved, hvad 99 Nights in the Forest er, så er det sådan et survival game. Men, ja, det handler om sådan noget, hvor man skal sådan, man skal sådan overleve. Wow! Og jeg har en klasse, der hedder Alien Class. Der er noget, der hedder en klasse, hvor, ja, sådan, så får man alt sådan noget. Og jeg spiller med min ven, hvis jeg ikke allerede har sagt det. Han døde. Men jeg kan godt revive ham. Let's go! Og nu, jeg reviver ham nu. Hvor er han hen? Kigger bare lige hurtigt på mit map. Er han i live? Hvis ikke han var i live. Men det først redder jeg ham, og så bagefter barnet. Er han i live? Jeg vidste ikke, han var i live. Nu. Så jeg troede faktisk, han var død. Nå, han er død. God musik, hva'? Eller, det er nok ikke så god musik, faktisk, men jeg tænker, jeg redder det første barn. Hvis der var børn med. Prøv at se, nu dræber jeg den her ulv. Død. Har jeg dræbt ulven? Sådan der. Ja, jeg kan ikke one-hit dem alle, men wow, nej, jeg døde. Men jeg tænker, han reviver mig. Min ven. Skal jeg lige skrive revive me? Hej, jeg kan stadig høre dig. Hvad mangler god give mere? Kun nu. Jeg håber, han snart kommer og redder mig. Fed musik. Men jeg gætter på, at han reviver mig lige om lidt. Jeg skal bare lige hurtigt revive mig. Jeg ved ikke, om jeg skrev det rigtigt, men det tror jeg ikke. Men det er jo lige meget, jeg tror godt. OMG, en ruby chest? Nej, no way. No way, han fandt en han fandt en ruby chest. Det var en dårlig måde, jeg gjorde det på. Jeg håber virkelig, at han redder mig. Yes, det gør han. Kom nu. Please. Red mig. Let's go. Han redder mig. Wildfire? Nå ja, den har jeg også. Wildfire. Det er den, han bruger der. Dræb nu. Ja, red barnet. Okay. Han har så gode resources der. Okay, han kan level campfiren op så meget der. Det er så godt. Yes, jeg er i live. Du må ikke. Nå. Jeg troede, han stjal mine ting, faktisk. Honestly.
Han der, jeg spiser bare lige noget morse. Men det var crazy, at han fandt en ruby chest. Nej, ikke someone evil. Jeg håber, jeg får en good axe eller en good tag. Good tag. Good axe. Bedre end ingenting. Bedre end ingenting. Jeg tager den. Nej. Sådan der. Jeg skal også have en bunny foot lige om lidt. Fordi jeg har en alpha wolf belt. The missing child has been rescued. Det er godt. The missing child has been rescued. Vi har 25 wood. Det er crazy. Skal vi ikke lige have crafting bench? Sådan upgrade vores crafting bench. Det er bedst. 2, 3, 4, 5. 5 hits. Den tager den her op. Sådan der. Sådan der. Og så kigger jeg lige, hvad der er her i. En wood mere. Et stykke. Det er ikke meget. Og nu håber jeg, at han tager noget wood nu. Fordi hvis han ikke gør... Nej, jeg kommer ikke til at gøre det. Det lyder så pengene for Steel Brainerd, hvis jeg har spillet det før. Og så nu kan jeg gå en Combat Sundeal. Det kan jeg godt. Sådan der. Først så sådan der først, og så et kompas her. Jeg tror det var dag 5, men så er det bare dag 4. Der. Sådan der. Vent, jeg skynder mig at bygge en shelf. Shelf blueprints. Og der. Så er jeg safe. Dier er der. Men er han stadig i serveren? Er han her stadig? Ja, han er her stadig. Og der er død cultist. Chok, jeg fik det. Nej, jeg bruger ikke min wildfire. To candles. Sådan der. Og hvad kan jeg så bygge? Crafting bench. Sådan der. Guld chests. Det kunne jeg da godt tænke mig. Nå, det er nok inde på det der toilet. Sikkert, jeg er ikke sikker, men måske. Det var crazy, at han fandt en ruby chest. Det var så crazy.
Fik sådan en chok der. Strong flashlight. Ved det hvad? Det er fint nok. Han der død. Er han der stadig? Yes. Der er low på hunger. Og der er ikke så høj i hvert fald. Spooky regular bed, nice. Hvor er den henne? No, der. Men det var nice, han lige vandt nummer 2. Child. Det er da nice. Spis. Sådan der. Let's go. Han upgraded crafting bench. Og nu kan vi få, undskyld. Lightning rod. Nice crockpot. Skal vi ikke lave nogle torch? Eller nej, jeg er ikke sikker. Okay, når man skal... Glæder mig så meget til crafting bench 4, fordi så kan man lave ammo crate, giant bed, oil drill, teleporter, crafting bench 5. Jeg prøver at få en bunnyfoot. Okay, jeg dræber bare alle kaniner nærmest. Og så kan jeg jo, så skal right away til bear pills. Sådan der bunny's foot. Jeg kan, hvad har jeg? En good sack. Helt klart. Og så, hey, wolf pelts. Så spire. Og så for min, her alpha wolf pelts. Giant sack. Jeg har en giant sack nu, nice. Hvor meget wood har vi? 3 og så 2. Nå. Okay, hvad? Crockpot, nice. Crockpot, let's go. Nej, ikke Ram. Nej, Ram er faktisk ret. Den er jeg glad. Jeg er glad for Ram. Fordi den er jo sindssygt dårlig sådan til at bare prøve og sådan alt det der. Han der, 50. Jeg kender godt den der. Cold bunny food. Mackerel, berry steak. Hvad skriver han nu? Jeg glæder mig så meget til bare at vinde 99 Nights. Kun dag 6. Ingenting. Hvor mange telte har vi? 2 telte. Ny besked. Bare sådan der. Okay, hvad skriver han? Skal jeg ikke bare sige stop? Hvad er det for en lyd? En ny besked. Jamen. Vi skal survive 99 nights in the forest. Jeg prøver bare. Prøver hvad? Prøver hvad? Det er sådan. Spooky shelf. Nice.
Nej, jeg gider faktisk ikke tage de der 2 chests. Vi er dag 10. Går det ret godt. Skal jeg prøve at redde barn nummer 3, hvis mappet er stort nok. Så sådan der. View location. Kryds, og så prøver jeg sådan at gøre sådan her. Men altså, så skal vi bare gøre os det bedste vi kan. Og så dræber jeg bare lige den her ulv. Ulv, kom her, du dum. Du. Fuel canister, nice. Old radio. Og så en almindelig chest. Et nyt hus er klar til trick or treat. Let's go. Så fik vi det. Letter armor. Det har jeg jo allerede på lige nu. Og så nu går jeg tilbage til camp. Fire. Så det er godt. Bro, hvorfor er der så meget wood? Det er helt vildt. Eller nej, ikke wood, undskyld. Jern og kul og alt det. Sådan der. Okay, vent. No, nice. The ram har jo woken up. Undskyld, jeg kan ikke snakke. Nu skal jeg bare have det her mad. Jeg er sulten i det. Ja, jeg glemte helt, at der var... Sådan der. Og mere. Og mere. Og old radio. Og broken band. Og sheet metal. Og så... Sådan der. Jeg starter lige om lidt. You are hungry? No, jeg hungrer lige om lidt, sådan at jeg er hungry. Jeg skriver bare, I need food. Eller nej. Need food. I need food. Eller han er faktisk en dansk. Bro. Det er så meget det der. Hvornår skal vi over til mad igen?
Nå, vi kan ikke. Nu prøver jeg lige at gå over til de der trick-or-treat-huse, så jeg lige kan trick-or-treat. Ja, der var en dag, det var ikke engang et alien-hus, ikke? Og så første gang, så fik jeg en der hedder laser cannon. Det var crazy, det var så sejt. Det var sådan bare, hvis jeg ikke ved, hvad aura er sådan noget, ja. Man kan. Men det, jeg troede, jeg var den der. Gud sagt, den er alt for dårlig. Jeg gider ikke over der. Derovre. Five reach 100. The map has grown bigger. Nu tror jeg godt, at vi kan redde barn nummer 3. Yes. Kan ikke? Nå, vi kan jo ikke. Jo. Kan vi? Det ved jeg ikke. Men night's approaching, så jeg kan snart... knock knock. You need to come back at night. Og nu det er 22 minutter i. Og vi er kun i dag 14. Det er så irriterende. Sådan der, knock knock. Okay, det er aura. Prøv at se nu, aura. Nu får jeg bare den bedste. Prøv at se, aura. Det her aura. Nej, ikke til frø. Eller det er faktisk godt. Altså, det er faktisk godt. Fordi så er der ikke nogen mobs, der tagger nogen. Send it to frog. Prøv at se, jeg prøver at gå tæt på den her ulv. Den gider ikke noget. Stronghold. Men nu, jeg skynder mig at tage den her så tilbage til camp med det samme. Fordi det er nat, jeg hader nat. I 99 Nights in the Forest, eller nej, ikke Trick or Treat, men... Okay, der er ikke nogen ulve, eller nej, jeg mener, der er ikke nogen deer eller ram eller noget efter mig. Det er godt. Hvor er han? Nej, hvor er han på mappet? Okay, han er helt dernede. Nej, det er ikke godt. Hvem hvis han dør af deer? Ingredients. Der er en ugle, jeg kan høre. Eller en... Let's go. The Pell Trader has arrived today. Someone evil is approaching your campfire. Men det her er så godt, hvor du var på. Vi prøver at se, jeg lader den bare komme her. Det er lige meget. Så kan den komme ind i cirklen, det vidste jeg ikke. Troede jeg faktisk ikke, den kunne. Men jeg tror det her virker, man skal putte den her i, ikke? Ja, 1 og 2 og så en sidste. Så tror jeg får en stew. Yes. 3, 2, 1, færdig. Jo. Mere tid. Au.
dræber så mange bunnies som muligt. Og wolves og alpha wolf. Så sådan noget. Nej, ikke sige phew. Nice. Progress. En til morsel. En til morsel. En til morsel. Og så dræber jeg lige nogle flere kaniner til morsel. Og så kan man bare få så meget stew som muligt. Sådan der. Der er kun 41 sekunder. Sådan der. 8 steak. Okay. Nu er der nok. Ja, der er i hvert fald nok til 2 stews. Yes, han kommer tilbage. Let's go. Endelig. Nå nej. Ikke de her. Han siger, han er pro, det er han faktisk også. Han har levet noget med 2. Overlevet noget med 200 dage. Jeg er da også pro, er jeg ikke? Pro. Jeg er også pro. Synes jeg i hvert fald. Nej. Det kan godt være, han ikke synes det. Spiste du lige? Nej, han spiste. Han har også reddet det barn. Nice. Koala Kid. Hvor er den hen? Okay, den er den her vej. Den her vej. Nej, der kan faktisk almost out, jeg ved det. Nej, faktisk ikke. Det troede jeg. Kun 5 multiplier. Det vidste jeg ikke. Jeg vidste ikke, det var så lidt. The deer's hungry tonight. Nej. Det kan du ikke mene. Nej. The deer's hungry tonight. Han skal jeg skrive, om han har bærepels med? Jeg ved ikke, hvorfor det her. Jeg ved godt, jeg ikke skriver så meget rigtigt. Men det er fint nok, er det ikke? Se, nu skriver jeg til chatten. Han der M for map. Nå, ja, de er hungry tonight. Glemte jeg.
Jeg har strong flashlight, det er godt. Næh, skruer han. Et minut. Kom nu, jeg håber virkelig, jeg når det i tide. Jeg er så fokuseret lige nu. Jeg er så bange. The deer is hungry tonight. Nej, det er så dårligt. Okay, nej. Jeg er nødt til at blive her i nat. Er han ved camp? Okay, han er næsten ved camp. Okay, jeg gemmer mig bare her hele natten. Jeg håber virkelig ikke, han får mig. Han byggede en good spooky bed, tror jeg det var, ikke? Ej, undskyld, jeg ikke snakker så meget, det bare... Undskyld, det må I virkelig undskylde, men jeg håber, I synes, det er en god video. Det kan godt være, at den er lidt lang, men... Nej, jeg er død. Jeg skal bare revive. Revive. Sådan der. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Sådan der. Jeg skubber lige. Jeg skriver, jeg har bandage. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Bandage. Sådan der. Men jeg tænker, at det er fint for i dag, så vi ses alle sammen. Hej.